konkurrence tidligere. Og det er også derfor, vi har en lande og en meget stor forskel i alder. Men vi har lige været bus fra Kolding, og vi har Kasper Ingen Nielsen fra Kaspers. Den har jeg ikke hørt om før, men det er nok lige ro nu. Vi har lige vel rundt fra Ægir, Ben Meyer, og så fra Kaspers. Andreas Andersen fra Ægir, Anders Lisbjerg fra Ægir, Kasper Ingen og den Jørgen fra Kolding. Og det kan for en af det jo løsning fra Kasper, som har lagt en spil med en lille hjem i Frøndhær på 31. Så nu er det skide for, at jeg øvede sig lidt hjemme fra. Vi hælder den, når vi lige først sagde det, som vi spørgte på. Nummer 2. Lige til at den vejer også fra Kasper, men en skarp og fuld af Daniel Jørgen. Daniel ligger lige nu og trykker det lidt hårdere end Bent, så må det ikke Daniel gå op. Så har vi Katja på 4,5 skatterbord, som kalder ikke langt bagefter. Det er jo langt, men det er stadigvæk Kasper Nielsen, og der går i den sidste meter, og han går i mål her i 1,32. Vi skal have igen skud med tid, og så har vi en orange om anden og tredje pladsen her. Det er Daniel Jørgensen fra Kolding, som ligger i spids. Kan han holde? Det ser ud som om folk bliver ved med at ligge omkring 1,50 og 1,50, og han har gået i mål der på en anden plads.